Hey YouTube. Det er BurgerGameDK og Sylle der igen. Og lige da jeg havde slukket sidste episodes video, så fik jeg en bøde. Det gør jeg så også igen der. Skal jeg slet ikke sige hej Sylle, lige en arrogante spade? Dag. Kan de kun lave en fartmåling, når de kører bag en, eller hvad? Nej. Hvorfor laver han så ikke en nu? Ja, det er ikke sådan. Nej. Der er nok ingen. Ja, ja. Altså, for helvede hos mig. Sølle, for helvede, din rødne banan. Fortæl en historie. Ja. Ja, yeah, der var jo engang i København og en i Fynbo, og kom ind på en bar. Jeg elsker jeres humor. Nå, hvad siger du? Ja, det ved jeg ikke nu. Farvel og god aften. Det bliver tid til Wupti. Det bliver tid til quiz. Nej, det er omvendt. Det bliver tid til quiz. Det bliver tid til Wupti. Det tror jeg vist nok, ja. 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 Jeg vil gå ud og smøre noget at spise. Smøre noget at spise. Nå, det vil du. Ja, det vil jeg. Har du så ikke lige sendt noget på posten? Eller skal jeg lave noget selv? Jeg skal nok lave noget selv. Okay. Men jeg venter lige, sådan der video er færdig. Skal du vente 8 minutter? Ja. Gå nu bare ud og smør din mad. Gå ud og lave en pålægschokolademad med remoulade på. Ja. Det er en ting jeg lige ikke forstår, det kan vi godt lige snakke om. Pålægschokolade. Det smager fucking godt, når man bare sidder og æder det. Jeg vil ikke have noget imod at købe en pakke og så bare sidde og spise det. Men! Hvorfor er det, at man lægger det oven... Altså... Små børn, når de hører ordet chokolade, hvad tænker de så på? Så tænker de, det er på slik, gør de ikke? Hvorfor indblander man... Altså, hvorfor har man pålægt chokolade? Hvorfor putter man chokolade oven på mad? Jeg kan være helt ærlig at sige, sådan noget med en bolle eller en rugbrødsmad, sådan noget med pålægt chokolade på. Det siger mig ikke skid. Det siger mig ikke. En fucking skid. Hvor skal jeg være helt ærlig? Jeg tror aldrig nogensinde, jeg har prøvet det. Jo, måske engang, da jeg var lille eller sådan noget, men jeg har ikke. Altså, alt den tid, jeg kan huske, ikke også? Nu ved jeg godt, man glemmer meget hurtigt de ting, man har lavet i livet. Hvor dagene bare flyver forbi, kan man jo godt sige, ikke også? Men jeg husker aldrig nogensinde mig selv æde en chokolademad. Det gør jeg alligevel ikke.
Nu lige kommet lidt for langt til det der. Det er dog. Hvad fanden jeg så egentlig sagde? Det kan jeg så lige sidde og tænke om. Men jeg vil i hvert fald informere om en ting, ikke også? Det er Hamburg og Bremen. Det er den vej. Den vej. Så kan I så selv gætte jer frem til resten. Og hvorfor trak du så lige ud der? Ja, fordi der kommer nogen. Nej, ingen gang. Altså, hvorfor skulle den postbøde bil der lige pludselig bare trække midt ud i det hele? Hvad? Er det så for at gøre plads til de biler, der skulle have været kørt der, eller hvad? Hvad fanden har du tænkt dig? Skal jeg fandme nok lige få ham ind til siden da? Jeg kan nemlig en taktik, som jeg har lært hos en god ven. Godt nok i personbil, men stadigvæk. Og så whoopsi, lige ind foran snotten der til siden, dog. Det virker ikke engang. Nå. Det må han da selv om, så. Hvad er det for en bakke, der er her? Det er en, der går opad. Hvad er det? Hvad? Hvad fanden? Er med optag eller film? Nej, du har været væk i sådan... Jeg ved ikke, 3 minutter eller sådan noget, 4 minutter eller sådan noget. Var det makrel med mayonnaise, jeg lige kunne se der? Ja, det var det. God stil, Sylle. Ja, ja. Jeg har faktisk nok noget af det bedste, man kan få med ja. Makrel med mayonnaise. Og sådan er det. Jo også. Ja, det er sikkert helt enkelt. Det går nok. Det skræk i ørerne, gjorde det ikke? Nej, godt nok ikke, når det er igennem headset. Men det havde det gjort, hvis jeg sidder der i virkeligheden. Så havde man bare tænkt... det gør du så ikke lige igen. Skal jeg gøre det igen? Nej. Okay, godt. Bare sig til, hvis jeg skal gøre det, så skal jeg nok gøre det. Skal jeg nok sige. Jeg skal nok sige, når du gerne vil. Okay. Wow! Det mente du, det kunne du godt lige nå ind foran mig i snuden på, det her var. Hvad var det for noget, jeg fik sagt det? Der var en, han trak lige ind foran mig, mand. Fuck's given zero. Han er mand over i USA, der lige har købt sådan en Walmart. Kun for, at han kan have sin bil der. Er en, der købte en Walmart, fordi han kan have sin bil der? Ja. Genius. Rådden, mand, han må have mange penge. Jeg tror, at det kunne lade sig gøre. Men det gør det jo, selvfølgelig. Fordi det er USA. Nej, det er sgu ikke. USA, det er bare fed. Nå, YouTube. Det var også det for nu, for den her
episode, det her også, det der, whatever. Så... Ja, farvel YouTube. Ja. Farvel, og tillykke. Vi vil skide i et stykke. Husk nu som altid, say no to drugs, say yes to drugs. Og så ses vi i næste video. Yeah. Hey.